Hej alle sammen, velkommen til. Jeg har tænkt mig i dag at lave nogle bananpandekager. Jeg har rimelig travlt i dag. Jeg skal undervise ja, her om ja, det er onsdagen for mig, torsdag for jer. Der har jeg rimelig travlt, så jeg synes ikke rigtigt, at jeg kan tilbyde noget spændende i vloggen, når jeg arbejder så meget. Så jeg vil hellere lave noget lækkert, så i dag nogle bananpandekager. Og med Nutella, det skal lige huskes. Meget vigtigt. Jeg lægger opskriften inde på min Instagram. Min Instagram, den er der. Og den står også nede i beskrivelsen, hvis I gerne vil ind og se opskriften. Der ligger det hele ud, også beskrivelse af, hvordan man laver det og sådan noget. Så lad os komme i gang. Yes, som sædvanligt, så starter jeg lige med at vise, hvilke ingredienser vi skal bruge. Vi skal have noget Nutella, 1 dl havregryn, 100 g mel, 2 bananer. Det er vigtigt, de er modne. Og så skal vi bruge 3 æg. Yes, til at starte med, så skal vi lige have blendet de 2 bananer. Og det kan man gøre med en stavblender. Det er klart at anbefale, det skal helst være meget finmost. Sådan der, så er det en fin masse. Og nu er det bare tid til at proppe resten af ingredienserne i. Så vi starter lige med æggene her. Og så er det bare at mixe godt. Yes, og når det er sådan en homogen masse her, så kan man godt stoppe med at blende. Yes, og nu er det godt rørt sammen, og så er det simpelthen bare tid til at stege dem. Sådan der, så er de færdige, og så lige til sidst her til at toppe den, så tager jeg lige noget vaniljesukker. En lille, hvad hedder det, en sitte her, som jeg lige siger det igennem. Jeg ved ikke, om man kan se på billedet der. Der var den. Og så kører jeg bare lige. Ja, det er blevet tid til at smagsteste. Jeg glæder mig sindssygt meget til at smage dem. Nu må vi se, om det overhovedet kan gå an, eller bananpandekager, det er bare noget for tøser. Super, super lækkert. De er cremede, de er sådan ikke så tørre. Jeg kan godt lide dem lidt tykke, ligesom her. Man kunne sagtens vælge at lave dem mindre. De smager ikke vildt meget af banan, altså de er bare cremede og lækre. Minder utrolig meget om almindelige pandekager, synes jeg. Det er selvfølgelig godt smag af banan i. Men de er jo altså, de er søde nok, selvom der ikke er noget sukker i sådan noget. Det er bare frugtsukker i stedet for. Og selvfølgelig lige noget Nutella og sådan noget på, men super, super godt. Det er lifehack, hvis du skal lave pandekager en dag, og mor siger, ej, det må du ikke, fordi der er for meget sukker i. Det er usundt. Så bare sige, jeg laver nogle bananpandekager, der er havregryn og alt muligt. Super lækkert og sådan noget. Og så kan man altid lige snige lidt Nutella på bagefter. Så det var alt herfra. Prøv den. Jeg har lagt opskriften inde på min Instagram. Min Instagram står nede i beskrivelsen. Og jeg har ikke mere til jer i dag. Vi ses i morgen. I morgen skal jeg til Helsingør. Jeg skal ud og flyve med dronen. Jeg prøver at se, om jeg kan komme over, måske over sundet. Et godt stykke over til Sverige. Nu må vi se, hvis vejret er til det i hvert fald. Så, men ikke mere herfra. Vi ses. Hej.